Det kan være sindssygt frustrerende at være forælder til et barn, som har taktile vanskeligheder og udfordringer med tøj. Jeg var selv sådan et barn, som lynhurtigt reagerede på, hvis der var den mindste smule krasserier i det tøj, jeg havde på. Jeg tolererede på ingen måder uld, for eksempel. Med det samme, at jeg fik uld på, så ville min hud begynde at se sådan her ud. I dag, hvis jeg krasser mig den mindste smule på den her måde, så blusser min hud lige sådan. Det var kæmpe tabu for mig som 14-årig at gå rundt og have de her kæmpe store røde plamager på kroppen. Nu hvor jeg er 30, så generer det mig ikke så meget. Men det har været kæmpe udfordringer for mig at have en hud, der slår ud på den her måde. Det kan være rigtig svært at rumme sensoriske indtryk, som generer. Og for mig kan det til tider være sådan en decideret sådan, hele kroppen, der sitrer på mig, hvis der er noget sensorisk heroppe omkring. Som barn var det også lynlåsen, der på mine jakker måtte ikke komme op og røre her, så følte jeg, at jeg blev kvalt. Alt sammen nu sensoriske indtryk, som jeg ikke kunne undertrykke, uanset hvor meget jeg forsøgte. Så det her med, når vores børn har de her reaktioner, at vi rummer dem og møder dem, det er det bedste, vi overhovedet kan gøre.